Nu er det så lang tid siden, jeg lavede en video. Jeg ved knap nok ikke, hvordan man laver en. Hej alle sammen, og hjertelig velkommen til min kanal. I dag der vil jeg lave en What's in my bag. Og jeg beklager sgu rigtig meget, at det er lang tid siden, jeg lavede en video. Men der er en god grund, og det er fordi, jeg har gået i skole, og jeg har fået en kæreste. Og der er så mange ting, der er sket i mit liv. Og så synes jeg heller ikke, der har været noget at filme. Og jeg ved jo godt, jeg godt kan lide at lave vlogs. Og det skal jeg også snart begynde på igen. Men ja, jeg går stadig 2.G og er færdig lige om lidt med 2.G. Og nu skal jeg 3.G lige om lidt. Det er sådan vildt. Det er stort, at jeg skal i 3.G. Men i dag jeg vil jeg lave en What's in my bag. Min nye taske her fra Prada. Som jeg er virkelig, virkelig glad for. Jeg er seriøst så glad for den. Jeg købte en vintage og trendsales. Den er fantastisk. Men det er sådan en, jeg ved ikke hvad den hedder. Jeg tror det hedder Prada Messenger Nylon Bag, tror jeg. Det er i hvert fald ud af nylon, tror jeg. Ja. Men det er sådan en her taske, jeg er rigtig glad for. Der kan være rigtig meget i. Og så er det stadig sådan ret cool at have med. Ja. Så den er jeg virkelig glad for. Ja. Nu fik jeg lige en snabus. Der er sådan et stort rum herinde i, og så er der så to små rum, og så et stort rum her, baby. Og der vil jeg lige vise jer, hvad der er i det bæreste rum. Og der har jeg egentlig bare våde servietter. Jeg har altid våde servietter med mig. Og hver gang jeg har haft brug for våde servietter, så har de altid været der for mig. Men vi starter bare i det store rum. Og det første jeg har er selvfølgelig min telefon. Telefonus. Jeg har en... jeg ved ikke, om I kan se det. I kan se, jeg sætter her en iPhone 10. Så er det her mega flot cover. Så har jeg min solbriller case, hvor jeg har min Gucci solbriller i. Som jeg også er rigtig glad for. Det er helt normalt basic sort. Ikke noget stort der. Ja. Jeg har min pung her i. Det er fra Chanel. Jeg er rigtig, rigtig glad for den her pung. Den købte jeg nede i London, dengang jeg var i London i 10. klasse. Og den har jeg bare været så glad for. Jeg har ikke... Altså jeg vidste godt med mig selv, at hvis jeg skulle have en dyr pung, så skulle det altid være den, jeg brugte. Og jeg har ikke kigget på nogen punge, købt nogen punge lige siden. Jeg har bare brugt den her. Men der har jeg bare diverse ting som kort og ja, de ting, man skal bruge. Kørekort, credit card. Det næste, jeg har, det er... en body butter. Og Matas' egen linje, tror jeg. Så har jeg også en håndcreme. Og den købte jeg faktisk i går, fordi at, jeg manglede en håndcreme til en taske. Og ja, det er Matas' igen egen. Det er deres granatæble håndcreme. Jeg elsker den her håndcreme. Det er så fucking godt. Eller bare deres granatæble linje. Den er, det er fucking godt. Love it. P-piller. Så har jeg en powerbank, min trofaste powerbank, den har altid været der for mig, og den er jeg rigtig glad for. Så har jeg min læbemad fra Carmex. Ja, den er virkelig god, den her læbemad, jeg synes den er fantastisk god. Så har jeg selvfølgelig høretelefoner, det bruger jeg altid, når jeg er ude, og jeg er rigtig meget på offentlig transport for tiden, fordi jeg er hos min kæreste, og jeg skal tage toget og sådan noget, så er det sgu rart at have høretelefoner og en powerbank med sig, hvis det er. Og en lader. Og så har jeg den her pink molekyle parfume her i. Gud, jeg skal have en parfume med. Nå, men ja, jeg skal hjem til min kæreste lige om lidt. Vi ses som hus. Nå. Og så har jeg min NARS concealer. Fantastisk concealer. Det er det min... Det var min første det her, men jeg har to andre. Ja. Tyggegummi. Of course. Nå har jeg ellers jo, og så har jeg selvfølgelig nøgler. Kling, kling. Så har jeg sådan et lille rum her, jeg ved ikke, hvad jeg har her i. Har jeg noget her i? Ej, det havde jeg sgu ikke. Det havde jeg ikke. Men jeg har også de her små lommer her foran. Der har jeg noget, ved jeg i hvert fald. Jeg har elastikker. Jeg kædede mig til en årsprøve i går. Jeg kædede mig rigtig meget. Så havde jeg bare en plastikpose, og så foldede jeg sådan så fint sammen, som jeg gjorde. Det var faktisk bare det. Hvis I gerne vil se flere ting fra mit liv, så kan I følge mig på Instagram. Jeg linker, eller jeg skriver lige, jeg linker både min Instagram nede i beskrivelsesboksen. Ja, jeg håber, I kan lide den her video, og så ses vi selvfølgelig en anden gang. Hej!